Nu skal du se her, Mohammed. Jeg kan se, der er kommet nogle børn. Vi har startfeltet lige her. Så du skal bare stå med venstre eller højre fod, og så bare klar. Og du må ikke tage tilløb. Nej, du må ikke. Ja, det er meget vigtigt. Det er meget vigtigt. Det er reglerne. Vi har styr på reglerne. Hvor langt tror du, du kan kaste med den? 2 meter. Jeg vil ikke give nogen forventninger. I hvert fald ikke 2 meter. Mere end 2 meter. Vil du ikke give mig ret i den tør? Den er mega tør. Det er godt, der ikke er nogen, der skal spise. Det var det helt vildt. Prøv at høre. Det var da helt vildt. Kan man fornemme det? Ja, du er godt. Jamen, skal vi ikke bare kaste, Fritz? Jo, vi er varme op. Vi bare lige kaster lidt. Ja. Jamen, go for it. Jeg er jo gammel håndboldspiller, you know. Sådan der. Elitespiller. Så forventningerne er sat lidt op. Hvor går du ud og måler ud? Ja, det skal jeg. Jamen, jeg ved ikke, hvor du selv streger henne. Er det for hver meter? Jeg skal bare åbne øjnene og kigge på græsset. Jamen, det er så for hver meter. Er jeg klar? Det er sådan lidt forskelligt. Der, nogle gange er det 2 meter. Hvis du skal vente den, så kan du vente længe. Nu skal han kaste. Yes. Nu kaster han. Ja, Mohammed, han kaster. Yeah! Hold kæft, den er lang. Wow! Halleluja! Har du styr på, hvor den er på? Har du streger derude? Nej, det er ikke. Vi har en højde, når du bare er derude på. Hæft, mand. Nå, skal vi prøve det godt? Jeg har lige nok mine øjne på, hvor det er henne, dog. 2 meter? 2 meter, ja. Jeg tror ikke, vi har streger så langt ud. Ej, det er jo længere. Det er jo længere. Nej, det var her. Var det lige der? Okay. Vi får hjælp fra hele redaktionen. Det er jo dejligt. Og Bok han tæller. Vi får vel et resultat fra ham lige om et øjeblik. Det tror jeg, vi gør. Ja. Dum. Hvor langt tror vi ud? Det ved jeg ikke. 25, der er vi højt. Ja. Det skal blive spændende, skal det. Hva? Hvad siger du? 29! Der er gået ab i ham. Hvad laver du, Mohammed? Jeg klatrer! Han er klatret op. Han er simpelthen klatret op i vores træ, fordi han har fundet ud af, at der er små bær i vores træer. Det er kirsebær! Har du sikkerhedslin på, Mohammed? Nej! Nej, jeg kan ikke kravle op i de træer. Jeg kommer ned nu. Det er mange år siden, jeg har kravlet i træer. Hvis du tager den, så kan jeg da kravle op. Det er så skjult talent, du har, Mohammed, og kan kravle i træer. Jeg elsker at kravle i træer. Gør du også det derhjemme? Nej, men vi har ingen træer derhjemme jo. Nå. Men jeg gjorde det på skolen. På skolen gjorde du? Okay. Fik du fat nogle bær? Nej, vi har ikke bær på skolen, ellers havde det bare været kaos. Hvad siger du inden, Fritz? Ja. 100 kroner, så falder vi det nu. Det er 5 i orden. Vil du have det med? Okay. Daniel, han kan lige have det bag i Renaulten derude. Ja. Er du nede igen? Hvor skal du ikke komme galt afsted? Jeg er næsten nede nu. Det er godt. Og du fik smagt lidt af kirsebæren. Det smager bare godt. Det var godt. Hvad siger du? Jeg kan ikke høre noget. Mohammed, kom lige med ind til vinduet herinde. Mohammed. Tak. Der er jo masser af, jeg kan se, der kommer børn derinde igen nu. Ude i haven. Og de skal jo nok have en autograf. Du kan også se, at Mohammed han var så fint gå hen og hilse på dem lige før. Du gav dem alle sammen pæn hånd derhen, Mohammed. Det var da pænt, det er det. Ja, men de skal jo også behandles ordentligt. Ja, selvfølgelig skal de det. Det skal de. Man kan vende om og sige, altså uden dem, så var man jo slet ingenting. Det er jo lige det. Ja. Det er derfor. Så de, et eller andet sted er de jo det vigtigste element i det. De potentielle kunder, de skal behandles med respekt. Potentielle, de har da forhåbentlig købt albumet. Ja. Eller så må de afsted. Ej, hvis ikke de har købt albumet, så kan jeg simpelthen gå og hilse på. Nej, vel. Nå, Mohammed. Jeg har faktisk lige et spørgsmål. Ja, du stiller bare løs. Mohammed, jeg ved, du er stor fan af Michael Jackson, er det ikke rigtigt? Jo. Det er jeg. Jeg læste, du græd hele dagen lang, og fik meddelesen. Er det rigtigt? Ej, det gjorde jeg faktisk ikke. Jeg græd ikke hele dagen lang, men det var rigtigt. Men det var faktisk sjovt, for jeg fik det at vide. Det er ikke sjovt, det var trist. Men jeg fik det at vide, mens jeg var til min dimissionsfest om natten. Okay. Og der blev jeg selvfølgelig rigtig ked af det. Vi havde det her så sjovt, og det ødelagde faktisk min aften. Men så igen, så altså... Jeg tror måske, det er fint nok, fordi han aldrig har fred, altså Michael Jackson. Nej. Han havde en lille barndom på et tidspunkt, det var fra 0 til 7 år. Og der var hans barndom i præget af fattigdom og alt sådan nogle ting. Så det er fint nok, at han får fred, fordi at medierne har også altså fulgt hans opvækst, siden han var helt lille. Og
Altså, han har aldrig fået fred, altså de har altid skrevet et eller andet om ham. Og medierne har ikke, altså medierne har simpelthen boret for meget i hans privatliv. Han har, eller og havde, altså ingen privatliv overhovedet. Er det det, du drømmer om? Altså, jeg har privatliv. Nej, men altså, drømmer du om at komme op i en kaliber eller Michael Jackson, altså? Ja, sgu da. Jamen, så bliver du jo sær. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror også bare, det er måden, man gør det på. Ja. Og han, altså, fordi der, man er altså også meget uheldig, hvis der sker så mange ting, som der sker med Michael Jackson. Michael Jackson, han var jo ved at lave sådan en Pepsi-reklame, hvor det var, at sådan noget fyrværkeri ramte hans ansigt, og så fik han en sygdom, hvor han blev hvid og sådan noget ting. Det var sådan noget, der gjorde, og at hans næse altid faldt af og sådan noget. Det skal man altså virkelig være uheldig for. Så altså, det er jo kun, hvis man virkelig har. Sådan som Beyoncé, hun er jo mega stor, men det er virkelig sjældent, at der bliver skrevet noget slemt om hende. Fordi at hun har folk, der passer på hende, og hun gør tingene rigtigt, altså. Ja, og det er jo rigtig vigtigt, ja. Men Mohammed, du siger, du blev meget ked af det, da du fik meddelesen. Mm. Hvad var det fascinerende med Michael Jackson? Jeg tror mere, at der er noget, der er fascinerende ved ham nu, efter han er død. Og det er det med, at altså, lige meget om, altså, Michael Jackson er jo død, men lige meget hvad, så vil hans musik jo altid leve. Altså, hans musik dør aldrig, selvom Michael Jackson er død. Og så har man altså også gjort det godt. Hvis man kan få etableret sig så fint, at ens musik aldrig dør, altså, så har man altså også bare forstemt sit navn i historien. Og det er fandme godt sagt. Ja, men det er det da. Så. Men 15-årig knægt synes jeg, det er rigtig godt sagt. Ja. Jamen, altså, hans musik var jo inde i 80'erne, og det er stadigvæk inde i dag. Jamen, jeg er jo ikke ældre. men altså, hans musik er stadigvæk inde i dag, og det var det også i 80'erne. Og, ja. Altså, det holder stadigvæk Max. Det kommer til at holde hele tiden, fordi meget af det musik, der er i dag, det lyder som det, Michael Jackson lavede i 80'erne, så han har altid været lidt frem i skoene. Så. Det må man sige, og det var nogle fantastiske sko, han lavede. Jeg elsker Michael Jackson. Mohammed, vi har ikke så meget mere tid tilbage. Vi slutter hele seancen af med at spille track 4 fra dit album, som hedder Holla. Yep. Hvad betyder det? Det er svært at forklare. det er sådan et meget amerikansk udtryk, som det bliver sådan lidt hen. Hey, giv mig en respons. Hvad så? Hvordan har du det? Fortæl mig lige sådan. Holla. Det er bare sådan. Holla. Ja. Men ellers så har det været hyggeligt, og tusind tak for i dag. Ja tak. Selv tak. Det var super, du gad at kigge forbi vores program her lige, og vi skal selvfølgelig også slutte af. Det gør vi sådan lige inden 10 med at finde en vinder. Der har gættet på enten 29 meter, som rundstykket er røget ud på, eller en, der var bare close, but no cigar, han har sagt. Nå, vi tager det der holla. Hvad hedder det? Holla, eller bare holla? Holla. Okay.